Kan vi vinde den tredje sejr i træk? Ja, det kan vi godt. Altså, hvis vi fortsætter med at spille, som vi har gjort ude mod Horsens, og kæmper for hinanden, som vi jo egentlig også gjorde mod hjemme AB, ikke? Og så får spillet til at fungere samtidig, så tror jeg, at vi har rigtig god chance for at snuppe 3 point derovre. Og hvad med et mål fra Philip? Ja, det kunne i hvert fald være på tide, men nu må vi se. Det vigtigste er, at holdet vinder. Så, men selvfølgelig fokuserer jeg da på at komme ind og få mere kvalitet i afslutningerne, ikke? Så det tager jeg selvfølgelig også til at score.